Halløjsa alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en episode af Mindplex. Ja, og i dag, der kører mine frames meget bedre. Og vil I lige se, hvad jeg har? Jeg har downloadet en ny opdatering af... Ja, jeg kan lige så godt finde den her. OS X Yosemite. Jeg håber, det jeg har udtalt den her i App Store. Nå, men det er ikke vigtigt. Det er Minecraft, Mindplex. Og i denne episode har jeg tænkt mig at spille 2 minigames. Den ene, det er et spil af Christmas Chaos, og den anden, det er Block Hunt. Ja, så kører en Christmas Chaos. Chaos for livet. Og dog, det håber jeg dog ikke, man mener bogstaveligt. Nå, men som I ser, er mine frames virkelig hoppet op. Men, og sidste gang, da mine frames virkelig gik ned, det var der ved den der magiske pro, som I skulle have op at køre. Undskyld mig. Undskyld mig, jeg havde lige høretelefonen på, så i starten af videoen var der ikke lige noget lyd. Beklager. Jeg er bare så glad for det her frames. Og jeg er faktisk overrasket over, at når jeg ser videoen mig selv, så larmer den faktisk ikke særlig meget. Kan I så stoppe i? Elfer? Okay, her laggede den en lille smule. Nå. Lad os se at få mine gennem det her rubble. Au. Stop it. Stop it. Oh, you mind it. Wonderful. Stop it. I can't move. Kan I så stoppe her? Kill him. Kill him. Kill him. Og ja, så har jeg lov til at få jeres ben til mine små julehunde derhjemme. Jeg har brug for dem. Næste Skelly. I så vel den der lille ghost block tidligere. Lad os se, hvordan han klarer den her. Se, her er der sådan en ghost block. Eller spøgelsesblok igen. Halløj, flotte particles. Eller partikler. Det klarer han meget flot med den der ghost blocks. Wow, emeralds. 3, 2, 1, let's go! Yes, so horrible. Die, Spidey! Okay, jeg er klar på kuren, mens de finder ud af, hvordan man får den der switches. No. It's my present. Det er min. Nå, men jeg skal have den der anden julegave. Kom så. Og ja, jeg er rigtig god til at nyde den her. Au. Jeg gider jeg ikke. Okay. Jeg har en rigtig god teknik til det her. Her, der smadrer man den her isblok. Og fordi der er den her, adventure mode command og kommando på en måde, så kan man ligesom glitche. Altså der er en fejl i selve styresystemet, at man kan nærmest glitche sig der på
Eller blok. Nå, men lad os komme videre. Til denne maze. Maze. Men det minder mig så meget om Maze Biome. Det er nok min favorit biome i Minecraft. Simpelthen. Mesa. Altså, den er ikke særlig god i survival. Altså, når man overlever på sig selv. Eller, jeg mener, ikke i overlevelse i sig selv, men når man spawner, og man spawner lige ved siden af en mesa. Undskyld. Men for i hvert fald har ikke mange ressourcer, når man først finder den. Altså senere i spillet. Ikke sådan lige direkte spawner ovenpå den. Fordi at den er ikke et særligt godt overlevelsessted. Hvis I forstår mig. Okay, altså hernede. Whoopty. Og heroppe. Nej, jeg faldt for den. Okay, her er jeres julegave. Nyd den. Vent. Jeg tror faktisk ikke, at I kan få fat i den. Lad os bare håbe det på det. Nå. De fik fat i den. Lad mig komme ud. Tak. Altså, min hals klør virkelig, men jeg kan bare ikke få noget ud. Det er altså virkelig irriterende. Ja, og nu når vi taler om hose. Hallo, lille snemand. Jeg hørte dig overhovedet ikke. Please, vær noget træffe. Ja, you can't jump in this challenge. Hallo, jeg hoppede overhovedet. Au. Great. Alright, 360 no scope. Det var hernede. Nak den. Nak den. Så I lige det. Okay, jeg behøver ikke at være sådan en parallel. Okay, critical hits. Last hit. Jeg ved ikke, hvem der er fedt last hit, men jeg tror ikke, det var mig, men det ville have været sejt, hvis det var mig. For jeg kan jo i hvert fald midt ved syg. Okay. Det bedste i den her lille zombie game, så er det at hoppe op på de her små mines, spikes, eller sten spikes, og så få de her zombier lukket hen til en. Og jeg undskylder, hvis min stemme lyder lidt hæs lige nu, men ja. Kom så. Ja, men omkring det med min stemme, altså den, undskyld hvis den lyder lidt hæs, men jeg har altså en lungebetændelse lige nu, ikke særlig godt. Ja, kom så. Herhen. Det er mig, I vil have. Kom så, tag mig. Er det ikke mig? Ja, se lige, de bliver tiltrukket. Jeg ved ikke lige, om det er noget behageligt, eller mere ubehageligt, de bliver tiltrukket af, men jeg mener ubehageligt for mig, for det er sikkert lækkert for dem. Okay, men når der er spawnet vist nok mange zombier, så man er sikker på, at der okay, den pakke mange Aston allerede. Nå, men så massivt kill. Let me kill you, please. Ding, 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 ding. Undskyld mig. Jeg blev bare så inspireret af det her. Ding, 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 ding.
Okay, jeg tror det er sikkert at hoppe ned nu. Eller det er det måske ikke. Ja, kom og hjælp mig. It's a frost giant. It's a frost giant. How unfortunate. Ding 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 ding. Ding ding ding. You got knocked out. Okay, til den her. Og jeg er forberedt på det værste lektion. Fordi at der blandt andet kommer der der ild på. Fordi at stay on det der. Stay on that certain color. Hvis I ved hvad man mener. Whose castle is this? I will destroy Christmas. Not even your pathetic friends can save you now. Who are you? It is me, the Pumpkin King. Revenge will be mine. You will all die. My friends beat you before. They'll do it again. Prepare for battle. Okay. Halløj. More like Hvad så? prepare to die. Okay, jeg har en taktik. Stay on yellow. Okay, og så når ilden er død ud, så skal jeg angribe ham. For hvis man angriber ham, mens ilden er tændt, så hører man altså... Ja, Stay on green. jeg ser... Au, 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 au. Det var så på. Lad mig lige hele først. Take a break. Ja, og nu lagger det. Det gjorde det ikke. Ej. Det jeg bare hader ved de her snowmans, det er bare, at de tonser rundt Stay med on en. red. Som om jeg ikke prøver. Stay on white. Oh, please. I won't die. I won't die. I won't die. Ah. Stay on green. Ah. No, not again. Tak. This isn't fair. Jeg vil have Christmas present. Tak. Well done. You saved Christmas. Yay, vi vandt. Det er nok det første spil, jeg har vandt, hvor jeg faktisk var i live. Uha. Og lad I mærke til, at det lignede faktisk det der Halloween-theme. Okay, ud. Og så skal jeg spille noget Blockhunt. Noget Blockhunt. Er det det? Eller, ja, her. Blockhunt. Og jeg skal vinde. Så går jeg her. Jeg må vinde. Okay. Shocking Hider. Det er simpelthen den bedste. Og jeg ved ikke lige, hvad den der Infestor Hider ligesom er. Men, ja. Okay, lige nu er jeg kage, og det må jeg overhovedet ikke være. Jeg vil være case. Fordi at de der blocks, de der blokke, de har altså et eller andet glitch i sig selv, hvor de ikke duer med pilen om andet end hvis man står stille. Okay. Hiding time. No, I'm not hiding. I'm a pro. Maybe a little bit too pro. So I'm dead. Help! Help! Ja, jeg er pro. Jeg er mere. Jeg er bare pro. Jeg har diamantøkse. Fedt. Så I lige, hvor sej jeg var der. Oh my god. Jeg elsker det her. Okay, hvad skal jeg? Men, den her ladder. Den mangler noget.
Nej, vi kan ikke gemme os oppe i bygningerne længere. Man. Oh. Okay. Nej. Jeg vil ikke. Nej. Okay. Fedt nok. Så det positive var, at vi fandt ud af, at de der stiger stadig var i minespillet, men at det bare var usynlige. Okay. Det var underligt. Undskyld mig igen. Okay. Det var underligt. Men det negative i det hele, ja, det var selvfølgelig, at vi døde. Okay. Jeg blev nødt til at vinde et minispil som Hunter. Eller ikke Hunter. Fordi det er alt for kedeligt. Jeg vil være minigame. Ja, jeg ved godt, at man bare kan tage det der kompas og sige, ja, fuck det. Men, ja. Nej, prøv du på at efterligne Notch. Wannabe. Notch. Ja, jeg ved godt, at det måske ikke skal have rigtigt, men hey, det er ikke det vigtigste. Han er en wannabe. Okay, hvor mange vil så lige være Skype? Nej, Sky, mener jeg. Er det så ikke også wannabes? Og efterligner jeg må nogen? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Se på min skin. Ja, jeg ved godt, at der er nogle spillere, der ligesom spiller YouTube. Men på YouTube, det synes jeg ikke lige frem, at der er nogle, der ligesom ligner mig. Så jeg mener, at jeg er helt ordinær. Okay, nu skal jeg være led. Gem mig ind i den her. Troll. You mad? Take cover. Oh, you mad? Oh, you can't reach me. You're so mad. Oh my god. Der er nogen, der cheater på vores hold. Au. Ja, tak. Mange tak. Go, bro. Shoot him. Tak. Vi er et godt kyllinghold. Vi skal bare go, bro. Okay. Og jeg tænker mig at spille det her spil helt igennem. Ja, som I ser der er 5 minutter igen. Eller 4,8 minutter. Wow. Take some rendering. X-ray. Back. Men som jeg talte om tidligere med det der alarm, jeg synes faktisk ikke, at det er så meget, det larmer i videoerne. Jeg var lidt bange for, at det faktisk var sådan helt næsten som en tinnitus i baggrunden, hvis jeg kan forestille jer det. Au! Hey, burde jeg ikke have taget skade af vandet? Fuck! Nej. Jeg vil ikke blive fanget så tidligt. Jeg er næsten en for ung kylling. Jeg vil helst ikke. Nej.
You help me! Jeg bruger mit eget forsvar. Ja, nogle gange så synes jeg virkelig, at det er noget overdrevet. Sådan er det. Kom her, lille kylling. Jeg skal dræbe dig. Jeg skal virkelig dræbe dig. Så du kan virkelig komme på mit stegepind. Ja, sådan virkelig. Får man virkelig ikke damage af vand mere? Fedt. Kom nu. Kom nu. Please. Okay, nu kommer det der lag. Oh, hallo lille. I'm safe up here. Ja, når de der fyrværkerier bliver skudt af, så kan jeg godt mærke, at det der lag, det kommer. Au! Den hamler faktisk ikke. Hvorfor siger jeg så au? Ja. Og jeg nogle gange og jeg har også tænkt mig at spille noget. Ja. Super Smash Mobs. Go bro! Yes! Sneak attack. Se? Ja, så begynder den at lagge en smule. Du gav op. Men jeg er glad for det, at det ikke lagger særlig meget normalt, når jeg spiller her. For det gjorde de virkelig før. Jeg tror virkelig, at den der opdatering boostede op. Au! Okay. Det skal du have betalt. Wee! Go bro! Du ligner virkelig en pindsvin. Sådan. Så er det gjort. Sådan gør jeg det. Jeg er sej. Sick time. Under 1 minut. Jeg elsker bare det her. Og mine frames, de er bare så gode. Og jeg elsker det. Jeg elsker det. Okay, det lød faktisk lidt forkert. Undskyld. Det var ikke meningen. Ja, jeg kan lige så godt bare gemme mig heroppe og få de sidste 2 gems. Ja. Hej der, Swan. Og jeg var en af dem. Sagde jeg det ikke, mine venner? Sagde det ikke? Jeg vil vinde en runde. Af Blockhunts. Som Heider. Oh yeah. I won. As. Oops. Not as. Heider. GG, man. Mac. Okay. Tilbage. Nå, men så vil jeg bare sige mange tak for at I så med. Og jeg siger i næste episode af Mineplex. Ja. Og næste gang, der vil jeg gerne spille noget Blockhunt, eller jo måske også Blockhunt, men også noget Super Smash Mobs. Ja, Super Smash Mobs og Blockhunt. Men ja,
se jer. Jeg vil se jer i... Men vi ses i næste episode af Mindplex.